op til kyllingerne. Og så her. Så det er 20 meter gange 200 et eller andet. Cirka 20 meter gange 200 meter. Og så er der sådan en fin vej, vi kan lave her. Og så er det et par hundrede meter op, så ingen chance for oversvømmelse her. Så nu må vi se. Kan vi sgu drikke kokosnød juice hver dag?